Frontier og færdig er færdig på langt. Kæft nummer, du sjovt ved det her serie, når den kan lide. Nej. Og hvordan gang går i hele nu? Sjovt, altså ved den egne venning? Ja, det går fuldt. Altså jeg så med så snøgler noget her i klæde, som jeg ikke noget specielt, men det er helt okay. Ja. For at helt du så tilbage i Jeske? Ja. Det er det. Hvad er din første kapping der af dem? Min første kapping er holdt trus med Fyrvald. Og er det en god kapping at bygge vi? Ja, altså Nu ser vi nu ikke valgene litt av Trusfyrvald, som er store kappinger, så lykke prøver det alt, så takk for det. Tøyen favoritt, hva er det? Det er nok 200 meter der blandet og brinket. Ok. Ja. Og her er mine tjove at det er ganger ok. Ja. Det er jo enda en vika til at kvile, så... Ja, akkurat. Takk for det. Svart.